I fokuserer også meget på at få integreret motion og fysisk aktivitet på arbejdspladsen. Hvorfor er det vigtigt? Ja, det vigtige er flere årsager. Det primære er, at de fleste mennesker vil ikke have overskud af tid til at dyrke motion i deres fritid. Og der er arbejdspladsen helt central, for man kan få folk til at motionere. Blandt andet fordi, hvis man aftaler det med nogle kollegaer i sin arbejdstid, så er der ligesom nogen, der holder en op på det. Specielt dem, der er sådan lidt, der er lidt svært ved at få det gjort. Så der er altid ligesom en ildsjæl, der kan hive de andre med. Og så giver det nogle sociale fordele, i og med, at man får et bedre forhold til sine kollegaer, hvis man motionerer sådan. Man lærer dem at kende på en lidt anden måde. Men det vigtigste er, at de færreste mennesker vil have tid til og lyst til at gøre det i deres fritid. Så kan arbejdspladsen være helt centralt til at få folk til at dyrke motion. Men hvordan får man en arbejdsplads til at både give plads til det, og dels også motivere medarbejderne til at dyrke motion, mens de går på arbejde? Altså det er noget, man skal aftale på arbejdspladsen. At det er en del af arbejdspladskulturen, at man holder sig sund, så man også er i stand til at varetage sit arbejde i mange år. Det vigtige er, at det bliver en del af ens rutiner, sådan så det bliver nærmest en ny vane, man får. Ligesom folk de er glade for at gå ud og holde en rygepause, eller man kan også vende sig til at tage sin cykel til arbejde i stedet for bilen. Så man kan også vende sig til, at man siger, at 11:45 tre gange om ugen, så laver vi lige de øvelser her sammen. Så det er et spørgsmål om vaner.